Hej, i dag skal vi spille London Dread, og London Dread det er et samarbejdsspil, der foregår i Victorian London, hvor spillerne er nogen, der bor i London, og som sammen skal prøve at løse nogle forskellige mysterier, de bliver udsat for i London. Det er et dansk spil, forstået på den måde. Designeren han er dansk, han hedder Asger Johansen, og ham, der har lavet illustrationerne, de super flotte illustrationer her, han hedder Snorre Krog. I spillet er der fire scenarier, altså fire sådan hovedhistorier, man kan spille, og det er en god idé lige at spille 1, og så 2, og så 3, og så 4 i den rækkefølge. Men man behøver ikke vinde de første for at spille de næste, og når man en gang har spillet dem alle sammen, så kan man spille de der scenarier igen og igen. Det er ingen problem. Men nu synes jeg, at vi skal kigge på, hvordan spillet ser ud, så jeg har lagt brættet frem, og nu skifter vi lige kameravinkel rundt, og så kan I se, hvordan det hele ser ud. I London Dread er der fire forskellige scenarier, man kan spille, og jeg har stillet op til det første af de fire scenarier her. Som I kan se, så foregår spillet i London, og I kan se, at London er delt op i fire områder. Der er den nordlige del af byen, der er den østlige, den sydlige og den vestlige. Og i hver del af byen er der lagt seks kort op med den røde bagside opad, som er områder i hver bydel, som man kan undersøge og finde ud af ting med, når man skal igennem det plot, der er i det scenarie, man skal spille. I hvert scenarie i London Dread, der har man en modstander, som ligger herop, som er den, man til sidst skal kæmpe med, når man er kommet igennem det meste af spillet. Spillet består nemlig af tre faser. Man har en planlægningsfase, hvor man planlægger, hvordan man vil, hvad man vil undersøge rundt omkring i London. Den anden fase er, at man rent faktisk udfører det. Og den sidste fase, det er så, at man kæmper mod skurken eller den store udfordring, man har til sidst i scenariet, som ligger herop klar og venter på en. Planlægningsfasen den er tidsbegrænset, så det vil sige, at man har, hvis man spiller på normal niveau, 12 minutter til i fællesskab at finde ud af, hvordan er det, man vil undersøge og, de forskellige områder, der er i London. Og når man går i gang med sin planlægningsfase, så kan man tage de her kort og vende dem om. Og se på bagsiden af hver af de her kort, der er der to dødningehoveder. Og de repræsenterer en meget vigtig element i London Dread, nemlig noget, der hedder Dread. Dread-levelet i London Dread er ret vigtigt. Herop kan man se, der er sådan en måler, der måler, hvor højt Dread-levelet er, fra 0 til 50, og når man er op på 50, ja, så har man tabt spillet. I udgangspunkt er der jo 24 af de her kort, som ligger med bagsiden op, og der er to dødningehoveder på hver, så det vil sige, at hvis vi, når vi har lavet vores planlægning og har lavet vores gennemførelsesfase, har alle de her kort liggende tilbage med bagsiden opad, ja, så er Dread level 48, og det er meget højt, og vi er meget tæt på at tabe, så det har vi ikke lyst til. Hvad kan vi så gøre ved det? Når vi er i planlægningsfasen, så kan vi vende alle de kort om, vi har lyst til, af de røde her. Og de kan være af tre forskellige slags typer. Den ene slags, når vi vender dem om, er, at der kan være sådan nogle mysterier nedenunder. Og se, det her mysterium for eksempel, det er så blod i rendestenen. Og så kan vi, når vi har vendt den om, så kommer den til at ligge sådan der. Og så ved vi nu, at hvis vi tager hen til London, den østlige del på område nummer 4, så kan vi prøve at få løst det mysterium, der er her med, at der er blod i rendestenen. Hvis vi får løst mysteriet, og jeg kommer tilbage til, hvordan vi kan lidt senere, så kan man tage det her kort ud, og nu er alt fred og roligt i den her del af London, og Dread-levelet bliver ikke to højere. Hvis vi misser det, hvis det ikke lykkes for os at få fjernet det her mysterium, så stiger det med 4 i stedet for med 2. Så det vil sige, der er lidt gamble i at vende. Hvis man vender for mange, de er alle sammen sværere at klare end 2. Så det vil sige, hvis man får vendt for mange, og man ikke får dem løst, ja, så er det faktisk dårligt for en. Så det gælder om ikke at vende flere, end man kan håndtere. De her mysterier, der kan ligge dernede, så er der også i hvert scenarie et overordnet plot. Og det betyder, at i hver bydel, der ligger der mindst et kort, som er et plotkort som det her. I det her scenarie 1, der er der 5, så det vil sige, at i hvert bydel er der 1, og så i en af de andre bydel er der 1 mere. Man skal for at gennemføre scenarie 1, så skal man igennem alle 5 plotpunkter. Og når man vender et plotkort om som det her, så går man hen, der er sådan en stak heroppe med alle de 5 plotpoints, der er her og her. Det er Renaults residence, det vil sige, at der skal man hen og besøge, og hen og besøge det her kort. Og de skal besøges A, B, C, D, E, ja, hvor mange der nu er, ikke? Men alle 5 skal besøges i den rigtige rækkefølge, og der er også nogle andre restriktioner på, hvornår man må besøge dem. Men det skal man have gjort for overhovedet at have gennemført scenarie 1 og ikke bare tabe.
De her plot points, de er jo så sådan, at når man har afsløret et i hvert område, så skal man jo prøve at finde ud af, hvor er det sidste henne. Og når man vender et plot kort om, så tager man øjeblik det næste, der er. Hvis man så vender et plot kort herop, så kommer den næste fra. Så der, de bliver lagt ud i rækkefølge. Hvis man spiller London Dread 4 personer, så er de to eneste typer af kort, som man kan støde på i de her områder ude i London. Men hvis man spiller to eller tre personer, så kan man også møde de her kort, som er allieret, hvor man kan finde en allieret derude. Det her det er en stikkerand-dreng, man kan finde, og han kan give en nogle ekstra bonus, når man skal prøve at løse nogle af de andre. Og det er simpelthen fordi, at det er for svært at klare alle dem her, hvis man er færre end fire personer. Så det er sådan en måde at gøre spillet brugbart for, når man er mindre end fire personer. Så det er super fint. Så det er det andet, man også kan støde på, når man er derude. Lad mig prøve at vise, hvordan man klarer sådan et mysterie derude. Og til det, der har jeg taget et op her, der hedder Prayer. Og det, I kan se her, det er, at den giver 3 i Dread, hvis man ikke klarer den. Det vil sige, den vil vi gerne have væk. Op i hjørnet er der et tal, og der står 2, og 2, det er styrken af, hvor svær er den her opgave. Den er sådan relativt nem, når den er 2. Hernede er der så et eller flere symboler, som viser, hvad for nogle former for evner skal man have for at kunne klare den her udfordring. Hvis vi nu kigger på en karakter her, som kan være med i spillet, det er Howard Milton, som er en professor. Han har basalt set nogle evner, fordi han er en professor. Han har noget viden, visdom her, fordi han har en ule. Så har han noget sådan spirit, som er duen, og så har han et wildcard. Og det betyder, at de tre ting er dem, han kan bruge, når han kommer hen på et kort. Så hvis han kommer hen og besøger det her sted, så skal han altså have 2, og de skal være af spirit. Så det vil sige, at hvis han kommer hen og besøger det her felt der, så skal han altså have 2 duer, og han har en due, og han har et wildcard, så det er nok. Så det vil sige, at hvis han besøgte det felt, så vil det bare blive løst af sig selv. Hvis vi så kigger på, hvad så hvis han besøgte den her blod i rendestenen? Ja, der skal man have slange, løve eller pistol. Altså det er noget med mod at være lidt sådan snarrådig, og pistol, hvis man så kan skyde. Og der kan I se, det har Howard jo ikke noget af. Han har kun et wildcard, der er lidt, hvad det kan være, så det kan han ikke klare. Han kan kun klare en af dem, og han skal klare 4, så der er han på den. Men det, han så kunne gøre, det var, at han kunne gå hen og han kunne først besøge ham her, stikke randdrengen og tage ham med, og så har han 2 slange. Så nu er vi allerede op på et wildcard, 2 slange, så nu er vi op på 3. Det er stadig ikke nok, men det kan være, der er noget andet, som Howard kunne få fat i, der kunne hjælpe ham til at klare den. Han kunne jo for eksempel tage sin gode ven Friedrich, som er en soldat med. Se, han har både en løve og et wildcard, og det er det, der skal bruges. Så hvis de to mødes der, de har stikket randdreng med, så kunne de klare den. Udover de evner, som karaktererne har heroppe, de kan bruge til at løse gåder med, så kan de have nogle forskellige items. Her kan jeg tage et for eksempel. Her er for eksempel en revolver. Hvis man har en revolver, så kan man bruge den én gang i løbet af scenariet, og så gør man sådan her klik, så har man brugt den. Og når man bruger den, så kan man så få 2 våben. Nogle gange kan man også, eller man kan altid også smide revolveren ud, og så kan man få noget andet godt ud af det hernede for neden. I planlægningsfasen, der har man 12 minutter til at vende de her kort og finde ud af, om man, hvor mange man vil vende, og hvordan hele plottet skal forløbe. Men udover det, så skal man jo også planlægge, hvad man gør. Og nu lægger jeg lige den her ovenpå her. Det er planlægningshjulet, kan man sige. Og det er tiden, der går. Der er et felt for hvert tidspunkt på døgnet, og man har et helt døgn til at gå igennem kl. 6, 8, 10 til middag, og så hele vejen rundt til kl. 4 næste morgen. Og så har man sådan nogle små brikker her med tal på, som fortæller, hvilket sted man vil gå hen på. Og hvis jeg for eksempel, lad os sige, at nu står professoren står her i øst, og nu han står måske i vest, kunne vi sige, så siger vi, nu vil han gerne gå mod øst, for vi vil gerne hen og have fat i vores stikkerand-dreng. Så ligger man, se på bagsiden af de her tal, der ligger der sådan nogle pile, så siger man øst. Så om morgenen kl. 6 går han til øst, så kl. 8, der går han hen på felt nummer 6 her, som er der, hvor vores ærendreng er. Og hvis vi så flytter lidt rundt her, så kunne man sige, at klokken
10, der går man hen på den. Så nu har vi fået programmeret, at han starter her, han går hen på øst, så går han derhen, og så går han derhen. Og sådan lægger man det ned. Samtidig gør de andre spillere jo det samme. Og nogle gange, så vil man gerne have koordineret, at man er det samme sted på det samme tidspunkt. Og så må man snakke sammen og sige, jamen her, okay, vi går hen på, det kunne være for eksempel, man gerne vil hen på det her plotpunkt kl. 5. Så siger vi til hinanden, kl. 12 ved frokosttid, så skal vi alle sammen være der. Og så må de andre jo så tage deres hjul, og så prøve at få det til at passe med, så dem, der skal være her, samtidig er der. Så i den her planlægningsfase, der kan det hele være lidt hektisk og lidt råben, og hey, jeg gør det, nej, jeg gør det, osv. Så det er en del af spillet, og man har jo kun de her 12 minutter, så man skal jo råbe sig, hvis de 12 minutter er gået, og man ikke har fået lagt det hele rigtigt op, som man vil, ja, så stopper spillet, og så må man så udføre det, der nu engang blev lagt herude. Når alle har gjort det, tiden er gået, og man har stoppet, så kommer man så til selve udførselsfasen. Og det er der, hvor man rent faktisk tager sit hjul her, og så udfører man skridt for skridt det, man planlagde alle sammen på én gang, og bevæger sig rundt, og ser, om man kan få løst de her forskellige ting, der er derude. De her måder at løse de her mysterier på, er jo så ved at have nok af de der forskellige symboler, som man skal bruge for at kunne klare det. Man kan jo også have de her items, som jeg viste, til at bruge, til at klappe med. Og endelig så findes der også det, der hedder sådan et confidence deck, som ligger herover. Der kan man simpelthen trække, der ligger nogle kort her, dem kan man trække, og de er altid gode, og det gælder om at få mange af dem. Og dem kan man trække, og så trækker man, og så kan man faktisk bruge de symboler, der er hernede. Ikke? Og den her vil jo være god, fordi der er en slange på, så vil man få en slange mere der. Måske kunne den have været bedre, men det er sådan noget, man kan tage. Men når man har brugt dem, så har man brugt dem. Når det så lykkes en, hvis det nu lykkes en at klare den her, så bliver den faktisk ikke bare smidt ud, den bliver lagt herover. Så bliver den blandet ind i, og man blander bunken hver gang. Og så kan man, når man har lyst, hvis man vil trække kort, så kan man trække et, og så kunne det blive det her. Og så kan man faktisk bruge de her tre symboler, der er hernede på samme måde, som man kan med de her confidence kort, der var der i forvejen. Plotkortene, de er en lille smule sværere, eller måske ikke sværere, men anderledes at klare. Jeg vil ikke gå alt for meget ind i detaljerne med dem, men når man kommer på et plotpoint kort som det her, så starter man med, at hvis vi nu for eksempel tager Frederik, som vi har her, vores soldat Frederik, så skal han, fordi nu bliver det nemlig noget, som påvirker hans personlighed, det han oplever her. Her der kan I se, der ligger en mand, der er død, og jeg kan da godt afsløre, at det er, fordi han er blevet myrdet, og det kan være lidt skræmmende, så derfor så tager man et af de her kort, som passer til noget af Frederiks personlighed, og det, han kan jo være lidt forskellig humør og stemning, så blander man, og så trækker man et af kortene og vender den om. Og se, den her, det var en rigtig grum en, fordi det var en, hvor han pludselig kom i tanker om, hvordan det var at være soldat nede i skyttegraven, så han kan næsten ikke håndtere noget som helst, selvom han gerne ville, når han så det der lig, men han kommer til at tænke på skyttegraven, da han ser liget. Men det, der også kunne være sket, det var for eksempel, at han kommer til at tænke på sine taktiske evner som soldat, og så får han nogle ekstra af de her symboler, han kan bruge, når han skal ordne, hvad der nu end måtte ske på det her kort. Og de her kort, de bliver ikke klaret på samme måde ved, at man har et tal, og så når man dem. Nej, her der skal man rulle med terningerne, og der er sådan nogle specielle terninger til det her, som man så ruller med. Og alt efter, hvor mange man har af de der symboler, nu stakkels Frederik, han har en løve, så det var en, og så har han en wildcard, det var to, det vil sige, han har to terninger. Så kunne det være, at nu trækker jeg bare en af hans tilfældige hans kort her. Han fik så en løve mere, så har han altså tre. Så det vil sige, at nu ruller Frederik med tre terninger her, og han fik så ingen succeser, og så står der på kortet her, at hvis man har en eller færre succeser, så sker der noget, hvis man har to, så sker der noget andet, og hvis man har tre eller flere, så sker der noget tredje. Og sådan er de forskellige, og det kan være alle mulige, det behøver ikke være sådan en rulle, det kan være alle mulige forskellige ting, der sker på de her plotkort, som er sådan lidt anderledes end de andre, og hvad hedder det, og den eneste forskel, kan man sige, der er sådan spilmæssigt er, det er, at man skal bruge de her kort, når man gør det. Når man laver de her plot points, så kan man selvfølgelig også bruge en af de her. Hvis man trækker den, så kan man sige, den var faktisk meget god, der var en løve på, så kunne man bruge den og få en terning mere. Men her får man altså terninger, og ikke bare noget, man klarer. Når så man har gået igennem sin planlægning, og man har gennemført den planlægning, man har lavet, og det foregår i ro og mag. Der er ingen tidsbegrænsning på, når man kører igennem sin programmering hernede.
så er man færdig med det indledende af spillet. I scenarie 1, så er der et kapitel, hvor man går igennem planlægning og udførsel, og i de tre andre scenarier, der er der både et kapitel 1 og et kapitel 2, så det vil sige, så lægger man op en gang til, og nogle af de kort, der ligger hernede, de er anderledes, faktisk lidt værre i kapitel 2 end i kapitel 1, og dread level kan stige endnu mere. Og så kommer man til sidst til endgame, og i endgame, der fjerner man alt det her, og så foretager man en kamp mod modstanderen eller udfordringen, der er her, og komme ud igennem nogle challenges. Men, og til sidst, når man har kommet igennem de der challenges, så har man fået enten flyttet det her dread level højt op eller lavt ned, og man har fået samlet sig en masse terninger, som man kan rulle imod for at se, om det hele lykkes for en. Og I kan måske ikke se det så godt, men her kan man se, at hvis dread level er 30, så skal man have 7 succeser med terningerne, så har man måske mange, men så ruller man alt efter mange man har samlet sammen. Lad os sige, vi har samlet dem her sammen, så ruller man, og så siger man, her var der, lad os se engang, hvor mange var der. Der var lige præcis 6, så det vil sige, hvor vores dread level var 30, så ville vi have tabt den sidste afgørende kamp. Hvis vi havde fået 7, så havde vi vundet spillet. Så det er det, der sker i endgame. Men udover det, så kan jeg sige, at det her, det er jo sådan en fortælling, så der er jo sådan en masse tekst, der er sådan en scenariebog her, med hvert scenarie har nogle lidt specielle regler for sig, og så er der sådan nogle steder, det røde her, som man kan læse op, og hvad hedder det, og høre historien, og hvad det hele går ud på. Men faktisk enormt smart, så har man til London Dread lavet en lille app, som for det første sådan holder tid på de her 12 minutter, eller hvis man spiller på hard 10 minutter, eller på dread level 8 minutter til at planlægge det hele. Den holder tid på det, og fortæller dig med nogle lyde og sådan noget, hvornår du er tæt på at have brugt al din tid, og når tiden er gået. Men samtidig så bliver en del af det her plot og historie simpelthen læst op med en utrolig lækker engelsk stemme. Så det vil jeg lige vise jer, fordi at så vil jeg i den næste video lige spille spillet igennem, scenarie 1, sammen med min datter Mathilde. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.